Der lærer man at blæse. Lotte, hvis du skal have en dyb tone, så skal du puste din mand ind. Hvad er det for træning, mor? Ja, det er godt nok. Ja, det er ikke yoga. Ja, vi er ringe med. Det gør ikke noget. Gas. Så for helvede. Kom nu, far. Helvede. Jeg har lige så herren, hvor er jeg mig? Nej.